perfekt, mand. Så er den beskyttet mod stenslag. Hej. Hej, hvad laver du? Jeg har lige coatet min bil med den her keramiske coating. Det skulle beskytte mod stenslag. Det ser da godt ud, men det er altså en myte med, at det beskytter mod stenslag. Det tror jeg nu ikke. Jo, altså det beskytter mod kemi, og det gør overfladen glat, og det gør den meget nemmere at vaske. Men stenslag, det er altså en myte. Og hvorfor skulle jeg egentlig tro på dig? Vi kan da teste af, hvis det er, du har lyst. Ja, altså jeg har fået at vide, og ved du hvad? Ja, bare gør det. Er du sikker? Ja, fyr Okay. bare. Jamen, Nej, hvad? Nej, det er løgn. Det er kommet stenslag. jamen, det var det, jeg sagde til dig jo. Det er PPF, du skal have på, hvis du skal beskytte mod stenslag. PPF? Ja, det er Paint Protection Film. Er det noget, du har? Det har jeg i hvert fald. Har du? Ja, Adebelle, de har lige lavet noget super lækkert noget. Er det noget, jeg kan få? Ja, du kan bare hente det. Okay, sindssygt. Hvor er det, man kan få det henne? Jamen, på detailer.dk. Nå. Er det noget med, at man nok kan trykke på en knap hernede i bunden? Ja, du kan bare trykke på knappen, så kommer du direkte hen til det. Det er da smart. Ja. Hvis jeg var en, der så den her video, så ville jeg da 100% gøre det. Ja.